Godmorgen, klokken er 7:30, og jeg vil lave risengrød. Glædelig forjul. I aften skal vi holde jul sammen med Karma og Vilmer, og vi skal have risalamande til dessert, så vi er nødt til at lave risengrød nu. Så skal der laves flødeskum til risalamande. Der skal laves rigeligt med flødeskum. Så er flødeskummen klar. Så skal mandlerne hakkes. Nej, Gale, du skal ikke stjæle dem. Sådan der. Så er de ved at være godt hakket. Det var selvfølgelig noget vås. Vi skal skære ud med en kniv. Og de må godt være lidt store, sådan, så man måske tror, man har fundet mandlen og får mandelgaven, men så når man lige tjekker efter, så går det op for en, at nej, snydt, du har ikke fået mandlen. Så skal vi selvfølgelig huske at gemme en hel en til at putte ned i risalamanden til den heldige vinder, som finder pastaskruen og vinder pastagaven. Nej, det er igen bare gas. Jeg snyder jer i et væk. Sådan er det, når det er drillenisse-sæson. I kan lige så godt vende jer til det. Der skal ikke nogen pastaskruer i, bare lige så I alle sammen ved det. Nej. Og her kommer risengrøden så ind fra Altanos, som Line siger. Skal vi se, om vi lige kan få det der skin af. Er den frosset til? Den er helt hård. Hvad satan? Vi skal lige have det øverste lag af, tror jeg. Det gemmer vi til senere. Det kan man fx bruge til at lave en pung eller en lille taske af, hvis man står og mangler en julegave. Se her, ikke? Det er godt materiale at bygge af. Så har jeg tilsat 2 spiseske sukker ned i risengrøden, og så skal vi lige have vaniljen fra den her vaniljestang ned i også. Og nu er det tid til den hemmelige ingrediens, der gør den her risalamande bedre end alle andre risalamande. Og jeg kommer til at afsløre det der. Det er nemlig et æble. Flere æbler. Der skal æble i. Skåret i tern, blandet ned i risengrøden, blandet op med fløden. Mandler først. Yep. Og så er det nu, vi skal have tilføjet den hemmelige ingrediens, som er æble. Jeg tror, vi skal have 2 æbler i. Jeg skrællede lige et ekstra æble, fordi hellere sikker end sørgelig. Ja, så skal æblet simpelthen bare skæres i nogle små chunky tern. Og så skal det bare ned i risengrøden. Så vender vi bare flødeskummen op i. Jeg glemte filmen. Jeg har puttet flødeskum i det. Flødeskum og æbler. Det blev til nærmest alle 3 æbler. Lidt mere vaniljesukker. Og sådan ser det så utrolig godt ud. Og den hemmelige ingrediens er æble. Bland lidt æble i din risalamande, og du bliver så glad for det, for det smager så godt. Er det ikke rigtigt, honey? Jeg har aldrig brugt mig særlig meget risalamande, men efter jeg smagte Francis, så er jeg bare spillet rigtig godt på det. Ja, præcis. Så prøv det. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Okay, og inden jeg glemmer det, så har vi også et andet lille S i ærmet, som er, at i stedet for at bruge kirsebærsovs, så bruger vi en økologisk bærblanding, som vi varmer op og hælder ud over vores risottomang. Yes, jeg har manden. Hvis du er en æble i risalamang skeptiker, så kan og hvis du er en æbler i risalamang skeptiker, så kan du eventuelt prøve bare sådan et lidt æble ud og hælde op i din portion, røg lidt rundt, og så se om ikke du synes det smager rigtig lækkert. Og når det så er sagt, så er jeg ikke mere at sige i dag end vi ses i morgen.